Celestron Wi-Fi-mikroskop. Før brug isættes 3 styk AA-batterier. Tænd på den grønne on-off-knap. MicroFi-app downloades fra App Store. Når du skal connecte Celestron via Wi-Fi, er det en god idé at slå det fra og til igen. Det kan tage op til 30 sekunder, før Celestron kan ses. Så finder du appen. Lys kan skrues op og ned på den orange knap. Og fokus justeres på det grå hjul. Tryk på den orange knap for at tage et billede.